Helt overordnet så handler bogen simpelthen om, hvordan vi møder vores børn, sådan så de er i stand til at stå ved sig selv og tør stå ved sig selv. Det handler rigtig meget om, hvordan vi møder vores børn, fordi måden vi møder dem på har rigtig stor betydning for, hvordan barnet ser sig selv og hvordan barnet ser på verden. Det at være en god forældre, jamen det handler om at være bevidst om, hvilken opdragelse og opvækst vi selv har med os. Hvad vil vi gerne give videre til vores børn? Det handler også om at kunne stille krav, men det skal være krav, som passer til barnets alder, til barnets udvikling. Det handler om, at vi kan rumme vores børn. Det handler om, at vi har overskud til vores børn. Det handler om at vise gensidig respekt. Det handler om, at man ikke er perfekt. For børn skal også lære, at der skal være plads til at fejle. Et rigtig vigtigt punkt for forældre er jo også det her med at få børnene til at høre efter. Og det handler simpelthen i første omgang om at lære at forstå, hvordan børn lærer. Fordi børn gør ikke noget bevidst for at være imod os. Børn gør simpelthen det, de gør, fordi de ikke kan gøre andet. Og derfor så handler det om at forstå, hvorfor barnet gør, som det gør. Hvad er det, barnet vil? Hvorfor er det, vores barn ikke kan skynde sig, selvom vi synes, at det skal gå lidt hurtigere, end det lige gør? Det handler også om, hvordan vi som voksne skal kommunikere for at blive hørt. Fordi nogle gange så snakker vi alt for meget, og vi stiller alt for mange spørgsmål. Og det er derfor, barnet simpelthen ikke hører, hvad det egentlig er, vi siger. Så i bogen giver jeg masser af gode råd til, hvordan du for eksempel undgår konflikter om morgenen, hvordan du undgår at have magtkampe med dit barn, hvordan du for eksempel undgår at bruge trusler i opdragelsen. Det er også rigtig, rigtig vigtigt, at børn har et godt søskendeforhold. Og det handler blandt andet om vores roller i familien. Det handler om, at børn jo er forskellige, og de skal ikke nødvendigvis opdrages ens, selvom de er søskende og er samme forældre med de samme sæt gener. Der er ingen tvivl om, at det at opdrage børn nok er en af de største udfordringer, vi har som forældre. Og for mig er det rigtig vigtigt at se på forholdet mellem forældre og vores børn. Og det er rigtig vigtigt, at vi møder vores børn ligeværdigt. Vi er ikke mere værd, fordi vi er voksne. Vi er lige meget værd, fordi vi er mennesker. Og vi skal møde vores børn på den måde, vi også gerne selv vil mødes.